Sammen og velkommen til den her video. Yeah. Og i dag der skal vi så prøve at spille high school. Ja, og vi skal gå ind i den her bus. Og bussen den kører om 10 sekunder. Ja. Nå. Bussen går om 10 sekunder, det siger den igen. Men det kan være herinde, jo. Velkommen ombord. Håber, du havde en god campingtur. Okay. Og nu kommer vi ind i skolen. Yes. Okay, lad os alle sammen mødes i klasselokalen. Så går vi herind. Yes. Jeg vil ikke sidde. Jeg vil ikke sidde ned. Det synes jeg er flot. Og hvad sker der dog? Man kan ikke engang stå inde på bordet. Eller lad mig lige se. Nej, vi står ikke inde på bordet. Nå. Vi skal herhen. Sig mig Delvin 613, altså kan du ikke lige flytte mig? Og din frisyr er sgu lidt mærkelig. Nå. Hvad sker der nu? Vi må hellere løbe. Løb! Jeg synes bare, vi skal gemme os, fordi der er et monster, der går efter os. Ja. Og vi kan ikke se noget her, fordi det er skimørkt, men jeg aner ikke hvorfor. Åh nej. Det lyder som om monsteret er på vej efter os. Men til højre, lidt til venstre. Jo. Hvad var det? Lad os alle sammen mødes i klasselokalet. Godt. Jeg ved ikke, jeg har jo 200 friends, så jeg bliver desværre nødt til at se Desiline. Men jeg kan følge dig. Ja. Og det er min mor, der står der, som I kan se. Nå. Og ja, og hvis I vil blive ven med mig, så er det altså så tydeligt, som det kan blive. Jeg hedder Frej 000. Det samme inde i Pokémon Go. Og ja. Det skal jeg bare lige finde. Okay. Døren den er lukket. Nøglen er gemt her et sted. Lad os finde den. Okay. Ja, vi skal finde den. Okay. Og vi går. Nå. Hvad er dalen? Er det der fra det der monster? Lad os lige zoome ind på det. Hup, der er klør. Og blue. Robloxian, vi kan ikke gå derud, før vi har fundet nøglen. Du er ikke dum. Hvad siger man? Peter Langfæs. Kan vi lige gå?
Og vi har stadig ikke fundet nøglen endnu. Så. Det er ikke så smart. Men vi skal stadig prøve at finde nøglen nu. Kan vi nu gå herind? Juppi! Der er en, der har fundet nøglen. Døren er nu unlocket. Hvad er det for noget mørkt sand? Løb. Keep it up. Løb. Are you ready to run? Are you ready to run? Hurtigt. Simon, mener de, at vi skal op på træerne, eller hvad? Åh, der døde vi. Hvordan da? Så må vi hellere zoome ind på min fjæs, så man kan se, hvor dum jeg er. Men ja. Og så gå som jeg er til at lave det her optagelsesvindue her op i venstre. Det er fordi, jeg har installeret noget, som hedder skærmoptager. Det kan I også bare søge ind på Playbutik, og så optager den bare skærmen. Og så kan I prøve at trykke på den der, så hvis man trykker der, så kan man stoppe videoen eller pause den. Og man kan sætte det her optagelsesvindue, som er oppe i venstre hjørne med mig lige nu, deroppe. Men nu synes jeg, vi prøver part 2. Og jeg har jo købt sådan et permanent pas, så det er, at man har et pas for evigt. Og det er altså ikke snyd, for det kan I også bare købe for kun 40 Robux. Og hvis man køber et normalt pas, så kan man kun få det én gang. Men hvis I køber den her, hvor der står R, Donaldstein 40, og trykker bue, og I har 40 Robux, så kan I købe den, så I for altid bare kan gøre det. Men de andre, de synes, det er snyd, for de vil helst ikke bruge deres Robux på det. De er så dumme. De kan ikke finde ud af, hvordan man gør. Og det værste er, at det er så uhyggeligt derinde. Så og jeg er den eneste, der er i bussen. Så men jeg er modig. Da. Nu kommer vi ind til Forest Story Expansion. Og det her, det er rigtig uhyggeligt, eller ikke rigtig, rigtig uhyggeligt. Men for at kunne spille det her, så vil jeg nok sige, at man skal være 8 ligesom mig for det. Og jeg må ikke gå derhen ved den der fakkel, som er lige ud af. Nå ja. Og man må ikke gå hen mod den der fakkel, fordi kan I se, at der er et lille bitte hul deroppe, eller det kan I ikke, men vent lige nu. Men ja. Der sidder et monster deroppe, selvom man ikke kan se, at der er et hul deroppe. Og jeg vil nok sige, I må godt prøve at se det her, men det er skide uhyggeligt. Så hvis jeg går derhen mod den fakkel, som I kan se nu, så kommer der et billede af et monster. Og det er ikke en jumpscare, men jeg vil advare jer, at det er rigtig uhyggeligt. Så jeg synes ikke, vi skal gøre det. Eller vil I rigtig gerne have det, så gør det. Seriøst, jeg tør ikke. Nu gør jeg det. Det er uhyggeligt. Motherfucker. Altså, nu bliver jeg lige nødt til at flytte mig herned, fordi jeg vil ikke spille det her spil mere. Godt. Jeg bliver nødt til at sige reset karakter. Shit. Nå.
Hvad er det for noget musik, man får lige lyst til at gøre sådan her, som en kanin har hele tiden? Nå. Hvad den? Er du en TikTok-dame, eller hvad? TikTok? Det er godt nok mere lidt at være en TikTok. Det er jo bare en æske med slik i. Så er du en død hjerne. Nå. Lad os se, hvad vi kan købe, motherfuckers. Nå, med det bedre. Der er ikke ret mange player herinde. Jeg kan sige, at jeg kan ikke blive ven med dig, fordi jeg har 200 friends. Men I kan sagtens sende en friend request til mig. Det, nu leger vi bare, at jeg er den her person, og jeg hedder Roblox-serien. Og så trykker du send friend request, som er den der knap. Og hvis du har 200 friends, så skriver den det der, at man ikke kan sende en friend request. Men du kan sagtens sende en friend request til mig, så skal jeg bare lige slette nogle af mine venner, de spiller alligevel heller ikke så meget med mig. Men der er nogen, der gør det. Og du kan blive friends med en af mine venner. Der er en, som hedder kyloren.dk. KYLOREN.dk. Og du kan også blive ven med ham. Jeg er friend med ham. Men så kan jeg også sige, at jeg går i klasse med ham faktisk. Godt. Nå, men jeg tænker, at det her, det er nok for en video, folkens. Så jeg tænker, for at sige farvel, så vil jeg brænde mig af, så jeg bare dør. Så automatisk kan man jo sige farvel. Så. Vi ses! Ja, jeg er ved at blive brændt. Nå. Nej. Nå. Men vi ses altså, folkens. Aha.